Kvæl og tag. En LEF-podcast med Rasmus Malling og Pia Basballe. Episode 15. Dagmar og Kaster løber spidsrod mellem de mange gæster, der udviser stor interesse i Vittes forretning. Bekymret for, at deres manglende viden vil afsløre dem, læser de ud for at undersøge slottet nærmere. Her møder de fruen af huset, Nanje Abthauer, der tager dem med op på biblioteket og indleder en mystisk samtale. Det virker som om Nanje har presset og tvunget ægteparret til at indgå en slags handel, som åbenbart skulle afsluttes her til festen. Efter mødet ser de fire gangster oppe fra vinduet, der trækker afsted med en bagbunden kvinde og forsvinder ind ad en hemmelig dør i porthuset. I håbet om, at det er det samme sted, de gemmer Aberdeen, lister Kaster og Dagmar efter og kommer ned i en hemmelig kælder. Her overværer de gangsterne skyde kvinden, der viser sig at være kodenavn Misha. Så snart gangsterne forlader kælderen, leder Kaster og Dagmar rundt, men de kan ikke finde Aberdeen. Til gengæld finder de aftrykket af et notat med ordet himmelskibet, og da gangsterne kommer tilbage, flygter de gennem kloakken. Strømmen er stærk, og de fanges i et metalnet, der forhindrer dem i at komme videre. Alle forsøg på at ødelægge gitteret er forgæves, og de nærmer sig druknedøden med faretruende skridt. Jeg prøver at skyde som gal og spark helt vildt. Ja, det gør vi jo, ikke? Jeg kan ikke rigtig finde på, hvad jeg skal gøre. Nej, det ved jeg sgu ikke. Stykke 34. Øjeblik. Jeg slår. Ja. 34. Du må gerne give den gøre mærkelige ting. Ja, rolig nu. Ja, jamen, du må gerne. Fordi jeg klarer den ikke. Og så tager jeg et stik. Masser! Jeg klarer den lige præcis. I bruger jeres sidste kræfter på at skyde og sparke til gitteret, da Kaster pludselig får smadret et metalfæste, så nettet bøjer en smule og åbner en sprække, man kan komme ud af. I svømmer af alle kræfter. Fysik 10. Ja. Og endelig kommer I op til overfladen. Hold da kæft. Er der åkander? Er der noget som helst, man kan sådan prøve at gemme sig lidt bag? Nej. Okay, men det er om natten her. Klokken er været 9. I det fjerne slår en kirkeklokke 9 slag. Okay. Okay, hvorhen i voldgraven er det? I er kommet ud lige under Vindebroen. Under broen? Under broen. Det er I kan ikke se sig vagterne deroppe. Men det er nok fint nok at svømme under broen. Tror du ikke, vi skal den vej ud og så væk? Jo. Ikke... Der, hvor det er tættest på skoven. Jo, ja. Hvor det er i hjørnet. Jeg har en stimol, hvis det er. Du er helt ødelagt, er du ikke? Jo, det er jeg. Den vil jeg gerne have. Det eneste mit problem nu er, det er helbred. Det er jamen, det er også mit problem. Banket ud i. Vi må prøve at se, om vi kan bevæge os langsomt langs kanten af voldgraven her. Ja. Rundt om borgen, og så komme over på den anden side. Vi krabber langs kanten af voldgraven, helt ned i vandoverfladen. Ja. Fysik 12. Yes. Det må lige blive med en kraft. I svømmer over til den modsatte bred under broen, og herfra videre langs bredden, mens I holder øje med de mange vagter, der parvist er posteret langs voldgraven. Det er dog ikke selve voldgraven, de holder øje med. Og vi snakker ydersiden af voldgraven her? De står på den anden side af voldgraven, ja. Ved, vi er herinde nu, ikke? Prøver at finde os. Sanse 15. Nej. Jo, 15. Sanse 15 lykkes det. Du klarer den, jeg klarer den ikke. På et tidspunkt svømmer I forbi to vagter, der netop får et radioopkald. Nanje Abthauer her. Nogle meldinger fra post 4. Post 4 her. Vi har ikke set dem. De kan være på flugt og forsøge at forlade slottet uset. Ingen blinde vinkler. Vi er på dupperne, madame. Ingen kommer forbi os. Det er vores ansvar, der ikke sker noget. Husk det. Det husker vi, madame. Stående på jeres post til at høre mere. Ja, vel, madame. Okay, de bliver bare stående. Altså, vi bliver jo opdaget, hvis vi prøver at snige. Det er jo ikke sikkert, men... Nej, men det gør vi jo nok. Altså, så skal det være, fordi vi skal kunne snige os op og slå en ud. Ja, eller bare komme væk. Ja, men de ser os jo... Altså, det lyder umiddelbart, vil jeg så sige. Det lyder ikke, som om de skal slå os ihjel. Det lyder, som om de skal bringe os et sted hen. Det kan godt men være. Men det kan så være til tortur og forhør. Og siden skud for panden. Ja, lige præcis. Ja. Vi har set, hvordan de ligesom gør ting. Ja. Der er to muligheder, som jeg ser det. Enten så er det, at vi forsøger at finde en bil, og så bringer os vej ud. Eller også, så må vi prøve at snige os ud. Men bilerne, de holder jo også ude på ydersiden af voldgraven. Ja, lige præcis. Så lige meget hvad, skal vi op fra voldgraven? Og der står folk hele vejen rundt om voldgraven. Så vi skal på en eller anden måde slå en eller anden ud, eller skyde ham. Ja, det skal vi. Og det skal nok ikke være en robot. Vi skal nok vælge en, der faktisk er menneske. Ja, bortset fra, at jeg ikke tror, robotterne har våben, og jeg tror ikke, de er særlig hurtige. Men de er meget, meget, meget stærke. Det er de sikkert. Jeg kan ikke se anden måde, Dagmar, end vi er nødt til at prøve at snige os ud bag os om her. Men det kan være, at de to, der lige har snakket sammen, det kan være, at vi skal prøve at overmande dem, altså dem, der står der ved hjørnet. Ja, det kan vi godt. Men er det bedre at overmande dem, end overmande så mange andre? Jeg ved det ikke. Nej. Vi har de der to sovedemser. Ja, det har vi. Altså, det har vi. Vi kan prøve det. Ja. Hvis vi er heldige og meget dygtige. Vi bare nøjes med heldige. Så det vil sige, at vi skal snigesvømme over voldgraven, og så skal vi snige os ind på de to der vagter. Mm-hmm. Og stikke dem. Mm-hmm. Det er planen. Mm-hmm. Og hvis det mislykkes, så prøver vi at skyde os ud. Godt. Det er jo lidt jamen, der, altså, vi er, ikke? Hvad skal vi gøre? Jamen, det er der, vi er. De svømmer så lydløst, de kan, helt hen til bredden. Lige under det sted, hvor vagterne står. Fysik 9. Ja. Jeg er ikke i første omgang. Ja. Så trækker jeg langsomt op på voldgravens bred.
Styrke 12. Ej, du giver også nogle giftige grader. 11, 7, 9. Så kan jeg med en kraft ja, jeg også klare den. Altså, tror jeg har intet tilbage, jeg gør godt med. Jeg kan ingenting. Har du noget som helst farmika? Nej, det var den sidste brug. De to vagter står med ryggen til jer, og I forsøger at snige ind på dem. Snille 21. Ej. Jeg har omvirftet. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg kan godt lige præcis med to. Jamen, så får vi den ene ned. Ja, og så har jeg brugt al kraft også. Ja, men så får vi den ene ned, så må jeg prøve at slås med den anden. Ja. Da I inden for rækkevidde, kaster I over dem for at stikke dem ned med bedøvelsesprøjten. Jamen, vi dukkede op af ingenting. Dammer får den ene ned med det samme, mens den anden når at springe til side. Han stiger overrasket og chokeret på jer. Herre fru Vidje, hvad sker der? Hvad sker der? Hey, tag det roligt, tag det roligt. Hvorfor har I stukket ham ned? Han sover bare. Vi leder efter jer. Nå, okay. Vi troede, I var ude efter os. Ude efter jer? Ja. Ja, ja. Jeg peger på hans pistol. Madame Ed er spændt rasende over, at vi ikke har passet bedre på jer. Hun siger, I er vigtige forretningspartnere. Vi følte os i hvert fald presset. Vi fangede en kvinde, der tydeligvis har holdt jer under opsyn i nogle dage. Madame var bekymret for, at I var i fare. Det forstår jeg ikke noget. Nej, jeg synes også, det er meget mærkeligt. Vagten peger på sin ven. Hvad har I gjort ved ham? Det ved jeg ikke. Du stikker ham i nakken med en hurtig bevægelse, og han falder om på stedet. Skal vi løbe, eller skal vi blive? Det ved jeg ikke, jeg ruder op igennem. Har de noget farmika? Ja, de har to farmika hver. Tak. Den tager du. Jeg vil gerne have en, hvis jeg må. Ja, det er selvfølgelig. Dommer, skal vi tage stikkeren nu? Jeg tror, jeg ved ikke, hvad det der er gået på. Jeg kan heller ikke finde ud af det, fordi okay, det kan godt være, at hun ikke er uvenlig stemt, men problemet er stadigvæk klokken 12. Der forventer hun at få afleveret et eller andet, som vi ikke aner, hvad er. Ja, men jeg tror ikke en skid på det der. På hvad for noget er det? At han havde meldt over radioen, hvis det virkelig var sådan. Det kan godt være, vi har hørt noget forkert. Men han bliver ved med at sige, at der stadig er fjender herinde. Jeg ved ikke, hvad det handler om. Jeg tror bare, vi skal væk. Jeg føler mere bare, at vi er fanget som rotter derinde, og hun forventer klokken 12, at vi afleverer. De begynder at spørge os om alt muligt mærkeligt. Ja. Vi kan ikke svare for os. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Lad os komme væk. Fordi vi er ikke... Og vi finder ikke ham der. Han er ikke derinde. Det ved jeg ikke, men han er i hvert fald ikke der, hvor vi troede, han var. Og jeg aner ikke, hvor jeg skal lede efter ham. Og vi har ikke mulighed for at snige os rundt mere. Så lad os nu komme væk, mens vi kan. Så jeg begynder at bevæge over. Snille, sæk. Yes. Double eins. Jeg falder så langt af. Hey, stop! Vi løber for helvede. Jeg gider det. Så bliver der sgu et advarselsskud. Ja, ja. Vi fortsætter. Ind i skoven, kom. Ja, vi må ind i skoven. Fysik 9. Ja, ja. Double 6. Når skoven kommer I hen til muren, der kan komme noget af vejen med ved at klatre i træet. Men derfor skal man så over på muren og klatre det sidste stykke. Det må vi. I kan høre de efter jer. Der bliver råbt, og der bliver skudt, og så klatrer jeg op i træet, og jeg skal have en styrke ind. Nej, ikke yes. Lige, men jeg har en udbytte tilbage. Jamen, det er den, jeg bruger. Sådan der, 12. Kommer I op ad træet, ja. Derfra op på muren og helt op på toppen. Da de kommer frem til muren, og nogle af dem kalder over deres radio. Og I står deroppe og kigger på den anden side af muren, der er en vej, der kører. Og I kan se, at der kommer kørende to biler ned fra den anden side for fuld fart ned imod. I hopper ned, og skriver en fysik. Ej, men nå! Ej, altså, Dagmar. Jamen, jeg gør det ikke med vilje, okay? Jeg kalder op til Jimmy. Jeg er her ved den vej. Det er Jimmy. Prøv at komme og finde os. Hvor er I hen? Nu, med det samme. Vi var en stor vej ude ved borgen. Jeg kommer med det samme. Man kan løbe over på den anden side af gaden og prøve at løbe ned i gaden. Det gør vi. Humpersted. Og prøv at hjælpe dig. Men den forreste bil er tydeligvis set jer. Ja, vi er bare nødt til at løbe ind og prøve at gemme os i byen. Og køre efter jer, mens I løber hen over gaden. Der kommer biler, så I skal undgå dem samtidig med det. Fysik 12. Oh gud. Yes. Yeah. Og en snille 13. Klar. Sådan. Og stiger. Og så kommer jeg over på den anden side af gaden og begynder at løbe ned ad en af sidegaderne. Den ene bil, den viner bag, og den vender og drejer ned for fuld fart efter jeg ned ad gyden. Vi prøver at finde en lille vej eller noget, vi kan gemme os i. Kom så. Den er ikke meget bredere, end bilen lige kan være der. Der er skraldespande, og når den kører forbi den, så bliver den slået op bag den, mens den løber foran. Kan man spare et eller andet ud foran skraldespanden? Vi prøver at vælte alt muligt foran, mens vi løber. Men er der, hvis vi kan se en dør eller noget, vi kan kaste os ind i? I løber ned ad gyden og højre med alt, hvad der er lavet sans. 12. Omrul. Det var også du klarer den. Det første, I bemærker, det er et stort nedløbsrør, der fører helt op til husstedet. Vi kan kravle op af det nedløbsrør. Er du vanvittig, mand? I fortsætter. Fysik 8. Double 6. Sådan. Jeg klarer den også. I holder stadig, og bilen kommer tættere og tættere på. Nu skal I se at finde på noget, eller så begynder den at kunne køre ned. Sanse 9. Double 5. Jeg klarer 9. 16. Der leder der en bagdør. Det er den, vi går efter. I springer derhen. Jeg er mere til de der snulte ting. Men døren, den er låst. Ja, det er Dirk. Jeg må prøve at Dirk den lort. Det har vi ikke tid til. Jeg skyder den og sparker til den. Okay. Styrke 6. Ja, ja. Masser. Ja, 6. Du smider låsen og sparker til den, og den springer op, og I stiger ind i en gang med rødt lys. Det er bordel. Løb. Det er bordel. Og der står en stor mand i midten af gangen og vender sig om og kigger ned på jer. Hvad fanden, råber han? Og så trækker han en stor kølle. Hvad laver I her? Vi skal ikke. Hey, kammerat. 10 runkler. Vi skal bare videre. Karisma 12.
16. 15. Så løber I lige igennem butikken. Ja tak. Ude på gaden tak. Sammen, ja. Undskyld forstyrrelsen. Og han lever pengene, og så går han tilbage og sparker døren i lige i hovedet på de to, der kommer løbende efter ham. Sådan. I spurter igennem butikken, kommer ud i bar, hvor de handlenøgne dame sidder. Jeg kalder til Jimmy, imens vi løber ud. Vi er over ved, vi løber igennem et eller andet bordel. Prøv at se, om jeg kan se et eller andet navn. Prøv at komme ud på vejen, og så se. Det gør vi også. Ja, fedt gadenavn. Ja, ja. Fysik 10. Ja. Ja. I kan høre, der bliver skudt bagved. Oh, ja. Okay. Og så kommer jeg op på gaden. Ja. Der står jeg og kigger. Vindmøllegade hedder den. Vindmøllegade. Ja, der er 2 minutter. Okay. Vi må bare løbe ned mod en større vej. Ja, vi løber. Løb ned mod floden, det er der, jeg kommer fra. Vi løber ned mod floden. Så I løber ned mod floden. Ja, ja. Det er sindssygt. Fysik 9. Ja. Yes, yes. 3 minutter senere står jeg nede i broen, der fører hen over den store flod, der fører igennem. Hvad fanden er du, Jimmy? Der kommer Jimmy kørende med bilen. Okay, vi springer ombord på hans bil. Han dår dårligt nok at stoppe bilen, da I springer ind i den ind på bagsædet, og han hugger speederen i og forsvinder. For helvede. Alt gik Dagmar, galt. Mand. Alt gik galt. Simpelthen galt. Jeg er ikke engang sikker på, at vi skulle stikke af. Det er jeg heller ikke sikker på. Det er den mest paniske, jeg nogensinde i mit liv. Jeg troede, vi ville dø dernede. Det var også præcis, at jeg klarede den, og jeg havde ikke mere at give af. Nej. Hvis jeg ikke havde rullet 11, så havde jeg bare, okay, det er sidste chance, og jeg kan se, jamen jeg har lige til, og så kan jeg lige... Fuck, det var sindssygt. Jeg troede, vi skulle dø der. Dø? Vi var i hvert fald på flugt. Ja, det må man sige. Men altså, inde på Brindvinen, der er I sikret. Vi kan ikke blive her. Jeg tror, vi er nødt til at komme ind i biomaten. Ja. Jeg er i hvert fald rimelig såret. Jimmy får sin penge. Ja. Og tager imod penge. Ja. Og så stiger jeg ud til os. Vi går ind. Hvad skete der, Kaster? Indenfor sidder der ikke nogen oppe i receptionen. Prøv at høre, Dagmar. Hvor lang tid har vi tilbage, inden den der robot begynder at få sin vilje tilbage? Vi havde 6 timer. Vi havde 6 timer. Hvor meget er der tilbage på batteriet? 3 minutter. For okay, helvede. Jeg løber. Den er vores eneste chance nu er at stoppe den robot, eller at få fat i nogle nye batterier. Vi må op og stoppe den robot. Der er ikke andet for. Stop den? Hvordan vil du stoppe? Det er ikke, du må deaktivere den på en eller anden måde. I spurter ned forbi receptionen op ad trappen. I kan jo se, der er lys inde i baglokalet. Fysik 12. Dobbelt 5. 17. Jeg har faktisk ingen kraft. Så kan jeg komme op på 12. I spurter op ad trappen, ned ad gangen og ind på hotelværelset. Og derinde, der kan I høre en høj og tydelig lyd, der bipper over for skabet. Pisker over til det der skab. Vi får skabet op. Og kontrollen står sådan og blinker. Hvor lang tid har vi tilbage? 1,5 minut. Okay. Du prøver at se, om du kan fikse den der. Jeg gennemrydder hans lommer. Han var inde hos ham professoren, og han stjal de der negativer, som vi skulle have fat i. Måske har han dem stadigvæk. Okay. Jeg prøver at se, om der er en eller anden ledning, jeg kan hive ud, eller en eller anden kontrolmekanisme, jeg kan hive fra hinanden. Du begynder at undersøge, mens du prøver at pille ham fra hinanden. Ja. Sanse nummer 16, teknologi nummer 19. 16. Der er omgift. Ja, jeg klarer den. Inde i hans for, der ligger negativer. Det vil sige, der er bare en stribe af negativer med 6 billeder. Den snupper jeg. Jeg kan kun komme op på 14, jeg kan ikke komme op på 19. Du kan ikke pille den fra hinanden. Man skal have det helst det rigtige værktøj for at skille den. Okay, og for overhovedet at gøre men noget. Der er jo det med ting, der kører på elektricitet, at man kan kortslutte den. Så du kigger dig om efter en stikkontakt. Ja. Hvad skal jeg gøre? Ledningen der fra lampen. Ja, okay. Du løber hen, får ledningen ud af lampen. Teknologi nummer 9 og nummer 4 til dig. Ja, okay. Den kan man sagtens. Og så sætter du ledningen ind i stikkontakten. Ja. Og finder nogle steder på robotten. Okay, slip de fingrene, ellers får du stød. Du træder god på afstand, og i samme øjeblik lyder der et stort puff. Og så kan man se, at lyset slukkes, eller i på jeres værelse. Nej. Og huset overfor, og længere væk, gadelyset slukker. Og folk begynder at råbe højt rundt på hotelværelserne. Ej, han har en gilgatom ned i kælderen. Og så hører en lyd over for radioen. Der er sket en fejl med elektriciteten, men Hotel Pingvin har sin egen generator, så et øjeblik, så er der strøm igen. Yes. Han har selvfølgelig noget generator. Ja. Så går der et par minutter, og pludselig kan jeg høre... Men robotten står stille. Men jeg skal lige være sikker på, at den robot, den er kortsluttet. Den bevæger sig. Er der noget, der dufter sådan lidt brændt i den? Prøv at lave en sanse. 10. Ja. Man skal helt ned med næsen og snuse. Og så kan man godt lugte det. Der er et eller andet, der er kortsluttet. Der er helt klart noget, der er brændt. Okay. Så kommer lyset igen. Jeg håber ikke, den er så dyr. Men I kan godt se, det er kun jeres hus, der har lys. Omgivelserne er stadig helt mørke. For pokker, altså. Altså, jeg er glad for, at du overhovedet tænkte på robotten, fordi jeg havde da... Tør for strøm? Ja. Men jeg... Okay. Mit hoved er stadig nede i det der... Jeg prøver at kigge på det her negativt. Skagt. Ja. Det ligner billederne af en raket. Ja, den står op. Så den skal affyres afsted? Måske en måneraket. Er der den, som Triptykon har sendt afsted? Nej, det er ikke den. Whatever. Vi har fået fat i de negativer, vi skulle have fat i. Vi har mindst løst én opgave. Ja, og robotten... Prøv at høre, ham der Abedin, han var ikke derinde på det der... Nej, vi kiggede jo. Vi kiggede også i det der hemmelige rum nede i kælderen. Okay, der er de to der tilbage. De ligger herover i sengen. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre ved dem. Nej, men vi må lige finde ud af det. Okay, jeg tør ikke rigtig lade dem være alene, hvis nu de vågner. Vi går lige over og kigger på dem. Men
Problemet er, at vi har måske brug for at tale med dem. Så hvis vi bedøver dem igen, skal vi vente ret lang tid. Ja, ja. Hvad vil du spørge mig om? Jeg skal vide, hvad det er, de vil sælge til hende. Ja. Fru Opthauser. Det var åbenbart et eller andet meget spændende. Det var nemlig meget vigtigt. Ægteparret Vidje ligger stadig stille og roligt og sover. Vi kan jo prøve at nøjes med at vække den ene. Altså, må ikke ham? Jo, men jeg tænkte på, at måske ville det være en god idé, hvis vi kunne komme i den der biomat der. Ja, den kører jo på gigatom ned i kælderen, så den virker jo højst sandsynligt. Det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, at vi er nødt til at sætte den robot ud af spillet, men der var nok ikke nogen mulighed. Ja, nej, jeg tror, du har ret. Og den må kunne fikses igen, hvis man har viden til det. Jeg tænker, at vi går ned en af gangen, den ene bliver op og holder øje, og så... Hvis du nu starter med at gå ned, så kigger jeg lige. Jeg går ned i biomaten. Du forlader hotelværelset og finder kælderen, hvor du ligger der i biomaten. Mens du vandrer rundt op på hotelværelset. Okay. Jeg kan ikke huske, kunne man også købe farmaka her? Ja. Okay, det gør jeg så også. Man kan få alt på det her hotel. Ja, ja. Alt. Hvad er hjertet? Det er det bedste hotel i verden. Det er det. Man skal lige finde sig i... Ja, det må man så leve med. Ja. Godt. Okay. Du kommer tilbage ned fra kælderen og er noget mere frisk med lommerne fuld af farmaka. Ja. Jeg går ned i biomaten. Mens kaster i biomaten, så bemærker du, at der bliver skrevet i jeres teleskript. Den fra Dina? Ja, jeg er hen og læs. Vi har fået besked om, at tingene er gået galt. Ja, altså vi... Er I i live? Vi er begge i live med nød og næppe. Vi blev jagtet. Vi ledte huset igennem. Abedin var ikke til stede, men kodenavnet Misha blev henrettet. Vi er klar over, at hun var væk. Det er en stor sorg, hun er død. Hun er den anden agent, der er røget på den her sag. Men jeg fortæller, om vi har negativer i en eller anden raket. Fik negativerne? Ja. Er der en raket? Ja, der er en måneraket? Ja, det ligner sådan. Er det muligt at definere, hvor henne den er? Gå ind og kigge på dem og se, om jeg kan se baggrunden. Kan man vurdere, hvor det er henne? Sansa. Det er 14. Først og fremmest må den, der har taget billedet ned, have ligget helt nede ved jorden. Mm. Og et godt stykke væk. Okay. Sikkert i skjul. Hvilket vil sige, at der er sådan lidt for et perspektiv. Ja, ja. Så man ser ikke særlig meget af omgivelserne. Nej. Det du kan se, det er nogle simple bygninger, og så kan du se nogle klipper. Men de er ikke så høje. Mm-hmm. De er gennem meget spidse. Okay, er det et sted, jeg kender på nogen? Det siger der ingenting. Det er ikke et landskab, du kender. Jeg forklarer hende, hvordan omgivelserne ser ud. Den smule, jeg kan se. Vi må have de negativer til undersøgelse med det samme. Ja. Jeg ser, om jeg kan finde en agent i nærheden, der kan komme forbi og hente dem. Altså, jeg tror, vi er nødt til at forlade byen ret hurtigt. Ja, det er I nødt til. Fordi I flygtede fra Tandol, er jeres dække blevet afsløret. Ja. Der er nu blevet sendt en agent, der går under navnet Agent 7 med toget til Asidur for at afsløre, hvem I er i virkeligheden. Okay. I bliver nødt til at stoppe Agent 7, Okay. Der vil tage toget til Asidur med rute 714 kl. 21.30. Okay. Derudover så står vi med den her robot, som er kortsluttet nu i skabet, den der har kontaktet os. I har stadig robotten. Ja. Kortsluttet. Ja, vi var bange for altså, den aktiveret. Altså uskadeliggjort. Ja. Jeg sender lidt mere end en mand. Ja. Ja, og så har vi også ægteparret Vidje. Vi ved ikke helt, hvad vi skal gøre ved dem. Det kender jeg ikke noget til. Nej, vi vil meget gerne vide, hvad det er. Er jeg ved at være færdig dernede? Inden hun får trådt sig mere igennem. Du sidder og skriver med Dina, da du kommer tilbage fra biomaten. Da Dina skriver. Dina skriver? Okay. Vi skal med tog og stoppe en agent, som vil afsløre os. Hvornår afgår rute 714? 21.30. Og hvorfra? Stesia Hovedbanegård. Hvad klokken? Ja. Nu klokken 6 om morgenen. Nå, okay. Okay, så er det i aften. Så vi har i aften. Vi skal holde lav profil, fordi ja, som sagt blev afsløret nu her. Ja, vi bliver komplimenteret inde på... Ja, på jeg har fortalt, at vi ledte igennem mig, hvad Dina var der. Dina, vi fandt en oplysning, der måske kan bruges. Vi var nede i deres lyttecentral, og vi fik afkodet et signal, der hed Himmelskibet. Jeg ved ikke, om det siger der noget. Riv siden ud med det samme og brænd den. Meget vigtig information. Tak. Det ændrer sagerne en del. Kunne du måske... Sige mere. Vi kunne bruge til noget. I må slet ikke nævne det i teleskriptum. Må jeg foreslå, at I rykker Agent 7 godt rundt, så kan hun godt fortælle jer, hvad I gerne vil vide. Okay. Det var en rigtig vigtig oplysning. Ja. Altså, vi vil også sende nogle mænd for at hente negativerne og robotten. Okay, fint. Hvad laver den her professor Malikar? Hvad er han professor i? Jeg tror, det er noget, de kalder ham. Hvad er han egentlig? Hvad kan han? Mana-teknologi eller sådan noget? Han er en mand af usædvanlig karakter. Et geni inden for sociale koder, der har et netværk, som spænder ud i alle Valhalls afkroge. Han arbejder ikke for nogen, men henvender sig til efterretningstjenester og lignende institutioner, når han støder på sager, han mener må være i offentlighedens interesse. Ingen ved, hvordan han finansierer sit kæmpe netværk, og ingen kender hans agenda. Han er en lille mand med kraftigt sort hår og fuld skæg. Han er nok i 40'erne. Det var ham, der gjorde os opmærksom på, at den hemmelige organisation stod bag de sidste 3 års tyveri af mana-teknologi. Vi er blevet oplyst om, at han har kontakter inden i organisationen, og han derfor kan få jer to indenfor. Okay. Udmærket. Vi har lige en lille ting, vi lige skal have afsluttet her, og så
Sørg for at være på toget klokken 21.30. Det skal vi nok. Ja. Brug det 714 Asidur. Hvordan får vi, genkender vi agent 7? Vi har ingen signalementer, udover hun er en kvinde. Det er ikke meget at gå efter. Nej, men det må vi se på. Spørgsmålet om hun kender os, altså spørgsmålet om hun har et signalement af os. Det har hun jo nok, hvis hun skal afsløre os, så har hun jo viden fra festen. Så vil hun jo nok reagere, hvis hun pludselig opdager, at vi er her. Ja, så hun har klart en fordel i forhold til os. Ja. Ja. Det, vi har nogle små ting, vi skal afslutte. Var der flere oplysninger, vi skulle give, Dina? Nej, jeg tror, jeg synes, vi har været omkring det meste. Hvornår vil jeres folk komme? I løbet af 6 timer. Okay. Hvis vi skal have robotten med, må vi have fat i særlig befordring. Fint nok. Vi lukker STS'en. Sidder lidt og kigger på hende. Jeg destruerer de ting, der ikke skal læses. Altså, man kan jo få alt for meget sammenhæng ud af tingene, hvis de læser de her sider. Mm-hmm. Så vi river det ud. Og... Okay. Lad os se, om vi kan vække de der to. Mm. Og så lad os finde ud af, hvad vi gør med dem. Spørgsmålet er, om vi skal køre dem ned i Flosses radiobutik. Jeg tror, det er en god idé. Og efterlade dem dernede, i stedet for, at de bliver efterladt her. Jeg tror, det er en rigtig god idé, ikke at efterlade dem her. Så hvis nu vi fik fat i Jimmy, og fik ham til at køre ud til bagindgangen, og så slæver vi dem endnu en gang ned ad trappen, ned til Jimmy, og så kører vi over i Flosses radiobutik. Synes jeg er en rigtig god idé. Måske skulle vi bare... Nå nej, vi er nødt til at vente på den agent, der kommer og henter det her. Eller hvad? Hvis vi nu tjekkede ud, jeg kunne godt tænke mig at komme væk herfra. Jeg synes, det er en god idé, og jeg kunne også godt tænke mig, som lige præcis som du også indikerer, at de aldrig nogensinde kommer til at opdage Hotel Pingvin, fordi det er et godt sted at kunne vende tilbage til en anden gang. Ja, så lad os gå ned og afregne med herr Ping, og fortælle ham, at vi leger værelset resten af dagen, og der vil være nogen, der kommer og afhenter vores bagage. Ja, ja. Han er rigtig fin og stiller ingen spørgsmål, selvom ting lyder mærkeligt. Ja. Så I forlader hotellet, altså går ned til receptionen. Pakker det hele sammen. Han står der stadigvæk ikke. Men han sidder om bag i baglokalet. Jamen ringer med bing. Jeg ringer på klokken, så kommer han ud. God aften, god aften. Hvad kan jeg hjælpe med? God morgen. Åh ja, ja, det er blevet morgen. Ja, ja. Ja. God morgen, herr Ping. Vi vil gerne tjekke ud om lidt. Det var pludseligt. Ja. Men naturligvis. Vi har været rigtig, rigtig glade ekstremt for glade. At benytte deres meget, meget, meget dejlige hotel. Så håber jeg, at jeg ser jer igen. Ja. Ja. Så hvis de i samme øjeblik, så ringer telefonen. Undskyld mig et øjeblik. Så tager han telefonen. Det er Mester Ping. Jeg vil, ja. Jeg er lige et øjeblik. Jeg tager den i baglokalet. Så ligger han til rumforrøret på. Ej. Undskyld mig et øjeblik, siger han. Så går han op i baglokalet. Kan man ikke bare, altså uden at løfte, ikke, sådan bare sådan lige hovedet til dig på røret? Jeg skal høre, hvad han snakker om. Ja. Snille 13. Det er området. Ja, det er omvirkning, det der. Sådan der. Ja, ja, dobbelt 6 der. Okay. Hey, det er privaten, så? Vi går i privaten. Nå, det var et kryds, det var også godt. Spørgsmålet om jeg skal have den i kultur- og feltkunst. Men jeg får en ekspertise. Åh, det er dejligt, gengæld. Man kunne tage 2 i helbredsloft, så kan jeg overføre endnu mere til det er dejligt. Psyke, så jeg kan gøre endnu mere. Eller også kan jeg tage, hvad snille, hvad gør den? Den har jeg allerede taget. Eller også, hvad gør feltkundskab? Bære evne, nej, det gider jeg ikke. Det er udbytte luft. Det ved jeg godt, du godt kunne bruge, men... Nej, det går nok, så det skal jeg nok selv... Snille, det er kamp uden våben. Den kunne selvfølgelig være meget god at have. Det ene af os skal vel slås. Det er meget rart at kunne. Jeg skal lige se en gang, fordi der er jo også en del. Jeg vil hellere have +2 i helbredsloft, så jeg har noget mere jeg har noget mere at brænde af. I lister jeg hen til døren til baglokalet, så lytter I. Kan man ikke bare løfte telefonen og lytte med der? Er den lagt på, eller er den bare du lagt du er jo telefontekniker. Du ved jo, man kan høre, okay, hvis du løfter okay, det går ikke. Nej, det går ikke. Så I lister hen og stiller ved døren og lytter. Den står halvt knemt, døren. Mm-hmm. Ja, det forstår jeg. Jamen, der er også meget at lave for tiden. Jamen, det kan jeg godt tage mig af. Jamen, det skal jeg nok sørge for. Naturligvis. Ingen årsag. God aften. Nå nej, det er morgen. Så lægger han røret på, rejser sig op, og så kommer han ud til. Der står vi så bag disken igen. Og ser ud som om, at alt er helt normalt. Karisma, 9. Double 6 igen, ja. Ja, undskyld afbrydelsen. Nej, det gør ikke spørge. Ja, hvad var det, jeg kunne hjælpe med? Vi vil gerne gøre vores regning op, og så kommer der nogen og afhenter noget bagage. Så hvis de kunne vente med at leje vores værelse ud igen, til de har været at afhente vores bagage. Så betaler vi gerne resten af dagen. Ja, men det er lige blevet ordnet. Vi tager sig deres værelse, og regningen er blevet betalt. Mange tak for deres ophold. Mange tak. Det har været en sand fornøjelse at opholde. Det må jeg sige. Det er et fantastisk etablissement, de har her. Vi vil komme tilbage igen. Det er der ingen tvivl om. Det håber jeg sandelig. Naturligvis. Godt. Ud og vinke til Jimmy, som forhåbentlig holder derude på pladsen. Så går jeg ud på torvet, ude foran, med den mærkelige statue i midten. Ja. Og vinker til Jimmy, der sidder og drikker te og spiser kringle over på. Det har han ikke tid til, når han er fuldtiden. Jimmy, om bagved. Ja. Om bagved. Ja, om i går.
Han hopper ind i bilen, kan jeg sige, og så begynder han at køre rundt. Og så går jeg op på hotelværelset. Hen til ægtepar Vidje. Sover de stadigvæk? De sover stadigvæk trygt og godt. Jamen, det er godt. Vi folder dem ind i ja, laner, tæpper, et eller andet, ikke? Dækker dem til. Styrke 10. Dup lines. Lige pludselig lyder et dum, da du ser Dagmar simpelthen synke under vægten. Au! Og der ligger hun så med fru Vidje ovenpå sig. Ej, men for... Så må jeg jo hjælpe hende. Du tager fat i hende. Mit tøj, det gik fuldstændig stykker, og jeg kan bare så Dagmar kan komme op og stå. Ej, noget, det var da... Og så prøver jeg at trække afsted med dem igen. Det var virkelig tungt. Gangen, hvis det er så svært. Det var virkelig tungt. Styrke. Ja, ja. Okay. Lige præcis. Der er 6. Sniger han op. Går det bedre nu? Nu får jeg dem ordentligt op på skulderen, så du kan slæbe hende, og så begynder jeg at bevæge hen til brandtrappen, der sidder på ydersiden af huset. Nu må du ikke tabe hende på vejen ned. Ja, nej. Men det er bedre, når vi tog om hende. Og så begynder jeg at gå ned og finde det ud af. Det er svært at få fat i. Man skal faktisk holde balancen, når man går den smalle trappe med sådan en dødvægt bag sig. Nej. Snille. 10. Dobbelt 6. Okay. Styrke. 7. Ja da. Ja. Fysik. 7. Okay, 18. Ja, og endelig kommer I helt ned ad brandtrappen, ned i gården, med hver jeres menneske på ryggen. Hold on, spray. Og der holder han med bilen. Ah, super, godt job. Går hen og åbner døren. Det er stadig dem. Ja, vi må have dem væk her fra hotellet. De er jo ikke lige her. De skal ikke ligge her, nej. Hvor skal vi hen med dem? Jeg tror, vi skal lige over ved Hotel Top Hat derovre. Der skulle ligge en lille radiobix, vi lige kender nogen. Okay. Ja. Top Hat. Du kørte også faktisk derovre forleden aften. Ja. Lige 2 sekunder. Det var bare mit tøj gik fuldstændig stykket. Har du ødelagt dit tøj? Jamen, prøv at se. Det er helt revet. Ja. Så må vi ind på hotellet og få det fikset. Ja, jeg går lige ind til pingvinen igen. Prøv at jeg tror simpelthen forkert, så det er gået helt stykket. Hvad er der dog sket? Ja, men prøv at sådan er det, når det skal, man skal pakke hurtigt. Ja, hvad kan jeg hjælpe med? Jeg har jo ikke lige noget tøj liggende her bag. Nej, kan det blive repareret, hvis jeg... eller kan du foreslå et sted? Ja, det er nok bedst. Ellers så vil jeg lige gå over på den anden side af gaden. Der er her saksen. Jamen fint, tak. Jeg går derover. Det er mange tak for jer. Vi venter i bilen. Ja, jeg stryger derover. Hvad, skal vi blive her i baggården, spørger Jimmy, eller skal jeg køre frem foran? Nej, jeg må hellere blive her i baggården. Så venter vi. Hvis de nu skulle vågne. Og så går du over tårnet. Kigger lidt op, og så ser du, at der ligger en skrædder af saksen. Fint. Det er en ældre herre. Der er sådan et rum, du kommer ind i, hvor der bare hænger frakker og jakker og tasker og over det hele. Så man næsten skal danne en åbne for at komme igennem mellem alle de her bøjler. Det er helt okay. Jeg skal... Jeg prøver at møve mig ind. Ja, goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jamen, jeg kom lige til at rive mit tøjsæt her i stykker, og jeg holder faktisk meget. Er det noget, der kan repareres her, eller... Hvor kommer de fra? Over på hotellet lige på den anden side. Altså på Benvinen? Mm-hmm. Lige et øjeblik. Så rejser han sig op, så går han og slår i en bog. Så kigger han på et eller andet, så sætter han en hak med et blyant. Nå, men lad mig se på deres tøj. Okay. Og så kigger han lidt, og så tager han en nål frem, og så begynder han at reparere det. Ja, det skal ikke undre mig, om pingvinen har en aftale herovre, så man lige får det grejet. Det gør han meget effektivt. Det, og det ser ret pænt ud. Ej, hvor fint. Han er meget øvet. Sådan. Hvad skylder han? Ingenting. Jeg har sat et hak i bogen. Det kan du sige til pingvinen. Det siger jeg. Mange tak. Det var ham, der foreslog, at jeg gik herover. Hvorfor sagde de ikke det straks? Jeg vidste ikke, det var vigtigt. Det er altid vigtigt, hvem der sender nogen hvorhen. Det er jeg glad for at vide nu. Nå, men mange tak igen. Men denne gang, der går du ned langs gaden og kommer ind i gården, hvor de andre sidder i bilen og venter. Fik du fikset det? Ja. Og bilen betaler bare for det også. Så der er inklusive operationer til. Lad os se at komme afsted. Lige for jeg var lille, har jeg altid haft en grille. Men må gerne se på mig, men de må ikke pille. Min højre hånd, den smækker både hurtigt og let. Hvis nogen skulle fumle ved mit snørre korset. Se på mig, jeg bliver regnet for en steg. Du må se på mig, så længe du kan. Mens du kigger, løber dine tænder så i vand. Men denne steg skal aldrig mærke tanden af en mand. Se på mig, mon det kribler lidt i dig. Det kan krible ligesom maden det vil. For jeg har slet ingen syndige lyster. Trænger ikke til en trøster. Nej, jeg sover bedst alene i min store brede seng. Jeg har slet ikke brug for en dreng. Du har lyttet til rollespilpodcasten Kvæl og Tag. En fortælling fortalt af en mester og to rollespillere. Vi benytter regelsystemet LEF version 5, ej blot til lyst, fra 2021. Få et overblik over de mange LEF-produktioner på lefnet.dk og hør os på YouTube, Facebook og podcast. Hvis du kan lide, hvad du hører, så hjælp os med at udbrede kendskabet ved at like, dele og rate os.
Kvæl og Tag produceres af Levende Eventyr og Fantasi med støtte fra sponsorerne på Patreon.